seneste nyt om motivet til overfaldet på Lars Hedegaard. Kvinden her er Lars Hedegaards nærmeste kollega og fortrolige. Hun var den første, han talte med efter det drabsforsøg, han var udsat for i går. Her til aften opholder hun sig på et hemmeligt sted i Sverige. Men til os fortæller hun, at hun har en klar idé om, hvad motivet var til at dræbe Lars Hedegaard. Vi er inga dumskallar, varken Lars eller jeg, og vi har naturligtvis været medvetna hele tiden om, at det her er et farligt projekt. God aften. Drabsforsøget mod journalisten og forfatteren Lars Hedegaard førte os i dag til Sverige. Her udgiver Lars Hedegaard i samarbejde med den svenske kvinde en ny særdeles islamkritisk avis. Det er denne her. Nummeret her, det udkommer i morgen. Og det kan meget vel være baggrunden for mordforsøget. På en hemmelig adresse i Sverige sidder redaktør og formand for det svenske trykkefrihedsselskab Ingrid Karlqvist. Hun blev ringet op af den danske formand og debattør Lars Hedegaard i går, efter at en mand forklædt som postbud havde forsøgt at skyde ham ned her i hjemmet på Frederiksberg i København. Jeg blev fuldstændig chokeret. Du ved, man tænker så her, nej, han skojar. Nej, man skojar ikke om en sådan sak. Og så frågade jeg, hvad er det som har hent? Og då berättade han hela historien om, hvad som havde hent. Politiet har her til aften renset Lars Hedegaards hjem og dagen igennem ledt efter spor fra gerningsmanden. Dog endnu uden at kunne fastslå hans identitet. Vi har nogle billeder af en mand, der løber, men det er ikke noget, vi kan bruge til noget. Vi kan kun se, det er en mand i en rød jakke, som er mørkhåret. De to tætte samarbejdspartnere, Ingrid Karlqvist og Lars Hedegaard, skulle i går have færdigredigeret deres seneste nummer af den helt nye avis ved navnet Dispatch. Men Hedegaard måtte altså melde afbud. Vi har naturligvis været medvetna hele tiden om, at det her er et farligt projekt, men vigtigt, og det er derfor, vi gør det. Den nye avis er nemlig stærkt højorienteret og kritisk over for indvandring og islam. Ingrid Karlqvist er overbevist om, at det er den nye avis, og ikke Lars Hedegaards tidligere udtalelse som formand for Trykkefrihedsselskabet, der er årsag til drabsforsøget. Det som er nyt, det som har hent nu, det er, at vi kommer ud med tidning en gang i veckan, fullt med afsløjende, granskande artikler om islam og islamiseringen. Første nummer af Dispatch udkom 3. januar, og netudgaven har siden været hacket adskillige gange. Også næstformanden i Trykkefrihedsselskabet og Lars Hedegaards tætte ven, Katrine Winkelholm, mener, at avisen kan være årsagen til drabsforsøget. Det, at Lars Hedegaard fortsætter sin islamkritik meget højlydt og systematisk og med stor gennemslagskraft i Sverige, kan være anledning til det attentat, vi så. Lars Hedegaard har flere gange skrevet lederen i avisen, og noget tyder på, at Lars Hedegaard selv vurderede, at hans ord kunne provokere. I en leder i den første prøveudgave skriver han: "I denne avis vil vi skrive sandheden, så får det briste eller bære." Og det holdt Lars Hedegaard fast i, da han efter skudepisoden sagde følgende til TV-avisen: "Jeg vil fortsætte med at skrive og sige sandheden, som jeg ser den, og vil ikke lade mig intimidere til at holde mund." For Ingrid Karlqvist har drabsforsøget også fået personlige konsekvenser. Jeg fik ikke bo hjemme i nat, utan jeg har boet på hotel, og jeg kommer nu at den nærmeste veckan bo minst at bo på anden ort. Claus Burr, du er ved Lars Hedegaards hjem på Frederiksberg, hvor politiet altså tidligere i aften har været til stede. Er den her svenske forbindelse et spor, som politiet for alvor forfølger? Det her, det er en teori, som den store efterforskningsgruppe arbejder med. Det er et af flere bud, og det er et af de bud, der er, man så må sige, mest kød på. Men det er vigtigt at holde for øje, at der er andre muligheder, og ifølge mine oplysninger, så efterforsker politiet også efter andre teorier. Det her, det er en god teori, men det er en blandt flere. Ved vi, hvor Lars Hedegaard opholder sig her til aften? For jeg går ud fra, at han, ligesom sin kollega fra Sverige, er under en eller anden form for beskyttelse. Det er rigtigt, og han befinder sig i hvert fald ikke her på sin bopæl. Han er i et sikkert hus, et såkaldt safe house, hvor han bliver beskyttet af politiets efterretningstjeneste. Ifølge den svenske redaktør, jeg talte med tidligere i dag, så har han ikke længere direkte adgang til sin mobiltelefon og sin computer. Det vil sige, at kontakten til ham er lidt besværligt gjort. Men hun siger, at når hun har været i kontakt med ham, så virker han ved godt mod. Ja, hun siger faktisk til mig, at det virker som om, at det chok, han burde have fået i går, det har ikke helt indfundet sig hos ham endnu.
Og på vores hjemmeside kan du finde alt om sagen, og det er som sædvanligt på dr.dk.